Hej, og hjertelig velkommen til afsnit 11 af min journeyman. Vi er i Newtown i Wales, og vi er i gang med at kæmpe med en top 6 placering i ligaen. En top 6, der vil give os mesterskabsslutspil. Og der sker lidt i Newtown. Vi har hentet en ny spiller, Alex Denny. Som vi har hentet fra TNS førerholdet. Han er en gammel Everton-spiller. Ikke at det gør ham god, men han er i hvert fald bedre end det, vi har. Så har jeg forlænget lidt kontrakter. Jeg har forlænget med Jake Walker, vores højre back og defensive midtbanespiller. Og jeg har forlænget med eller mere, nu skal se, var det George Hughes? Nej. Harrison Webster? Ja, Harrison Webster har også forlænget med. Så der er sket lidt på den front. Vi har også startet på et trænerkursus, så vi nu er i gang med National B. Vi havde jo bare National C, om det vi fik dengang vi var i Sverige, det ved jeg faktisk ikke. Jeg mener bare ikke, jeg har startet på noget trænerbevis. Men i hvert fald, vi begynder at blive bedre. Og det er jo godt. Nå, status. Vi har 33 point. Der er 3 point til 7. pladsen. Vi skal ind i top 6 for at være med i mesterskabsslutspil, ligesom i Danmark. Så jeg tror ikke, der er noget, der er afgjort endnu. Hvordan det lige er, det må vi se. Men jeg er lidt nervøs for, at det godt kan gå hen og blive ret så spændende. Det bliver ret spændende, det er der ikke nogen tvivl om. Jeg håber ikke, at det glipper på sidste dagen. Det vil være så træls. Vi spiller mod nummer 10. Det er en kamp, vi skal vinde. Stiller sådan ret velkendt. Alex Denny kommer ind i stedet for på midtbanen. Jamie Vale kommer ud. Ja. Så. Vi. Jeg skal have portugiserne med. Så det skal nok blive godt. Jeg er fortrøstningsfuld. Jeg tror på den. Selvfølgelig gør vi det. Vi skal. Undskyld. Vi skal vinde den her. Og jeg vil sige, at jeg har optaget det her afsnit på meget kort tid. Det vil også sige, at den sygdom, jeg havde i afsnit, jeg ved ikke, ikke sygdom, men hoste, jeg havde tilbage, den har jeg altså stadigvæk, fordi det var i går, jeg så afsnit 8, den blev optaget, eller hvor meget vi nu var på. Så det er derfor, jeg lige hoster lidt nu. Godt. Lad os se, om vi ikke godt kan. Kom. I top 6. Det er det, vi skal. Top 6. Trækken til en sejr. Jeg synes, sidste afsnit, vi fik den sejr, er det ikke det, men når man har haft 7 kampe træk med sejr, så var det sgu lidt. Det var lidt træls at tabe, som vi gjorde. Marcius, Ja. Ballertown, de møder selvfølgelig TNS. Det er jo godt nok. Så lige nu er vi. Lige nu er vi top 6. TNS kom foran mod Baller. Og det er jo. Det er godt. Der sker bare ikke meget lige i det sidste. Kom nu, I har evnen. I har evnerne til at gøre det.
nej. Det er godt forsvarsspil der. Godt forsvarsspil. Jeg tror, vi går offensivt nu. Vi skal lige op og vinde den her kamp. Vi skal vinde. Kom så. Arsius gør det skidt. Han bliver skiftet ud. Stop. Luca Murphy kommer ud. Luca Owen. En af vores unge spillere kommer også ind. Med 2-16 øje på banen. Det er fint. Måske ikke så godt. Det er ikke vildt med det her. Det er skidt. Kom nu lige. Jamen altså. Det kører ikke helt det her. Det gør det altså ikke. Det er vigtigt. Nej, så er jeg flag. Fanden mig op. Offside. Nå, vi kommer i top 6. Trods et nederlag til nummer 10. Det er da ekstrem ringe. Det var ikke godt. Det var det virkelig ikke. Og det var godt nok noget rod. Det var lidt noget rod, det her. Nå, vi er top 6, som det ser ud nu. Det er... Puh, ja. Så kommer vi til at møde TNS snart. Det... Det bliver en drabelig opgør. Men det er vigtigt, vi er top 6. Det er godt nok vigtigt. Så er vi den sikret i hvert fald. Top 6 placering, det er... Det er bestemt også... Det er bestemt også okay. Og vi slutter midt i rækken, som der var kravet. Nu skal vi bare... Nu skal vi bare arbejde videre. Nå, det er fordi, de har spillet pokal for et andet hold. Så har vi tre spillere, der ikke må spille. Okay. Nå, det er ikke så meget, jeg vil. Pokalturneringen. Hvordan går det der? Jamen, vi er runde 4. Vi kan spille os i kvartfinalen. Og har vi vundet nogensinde? Newtown har været nummer 2 i 14-15. Vandt i 18, 94, 95. Og 100 år siden vandt den her. Det kunne være sjovt, hvis vi lige kunne finde den igen. Første gang over 100 år. Nå, den tid den er så over. Top 6 er sikre, trods et nederlag. Men ja, vi klarer os. Nu er det pokalturneringen, og den satser vi også lidt på. Det kan vi gøre nu, hvor vi er top 6. Ja, så gætter det pokalturneringen, og vi har Ryan Sears tilbage i startopstillingen efter hans skade. Så det er rigtig godt, så Jack Walker blev flyttet tilbage på hans defensive midtbane. Vi har også lidt op i angrebet, da Marsh Hughes ikke kan spille kampen. Havde faktisk overvejet den unge portugiser, men jeg ved ikke rigtig, om det er for sat sig at gøre igen. Killian Willett kunne også godt gå ind og få en mulig startplads. Afan Lido, det ligger jo næstbedste række her i. Men jeg har bare brug for, at vi får en sejr.
Altså, vi skal simpelthen have en sejr. Til Wharton kunne også blive en mulighed. Fordi vi skal også spare lidt på nogle af de spillere, vi har. Og passe lidt på dem. Jeg tror, der kommer en forholdsvis lang pause efterfølgende. Efter den her pokalkamp. Hvilket jo egentlig er godt nok. Men ja. Lad os nu se an, om det ikke går. Fib Kalén, altså, han har trænet godt. Vi starter med nogle portugisere foran. Det gør vi. Sådan det. Nu er jeg besluttet. Han træner godt. Jeg kunne godt tænke mig, at han blev fast købt ham. Han vil ikke rigtig lige skifte nu. Så jeg venter lige på, at han bliver kørt ordentligt mør, til vi kan få fat på ham. Og der er bare rigtig mange, der er ude efter min spiller lige pt. Så jeg lige vil holde tungen lige i munden, fordi jeg har ikke lyst til. Jeg har ikke lyst til at komme af med nogen endnu. Matthew Jones. Jeg ved ikke, hvad han bruger. Ikke ret meget. Det kunne faktisk godt være, at han skulle væk. Det var som jeg kom med dem, men som kan. Brett Taylor. Nej, ham har jeg ikke umiddelbart lyst til. Det ved jeg faktisk ikke. Han har jo ikke spillet ret meget. Kunne man jo også godt få væk. Så er det jo ligesom. Ja, så er det jo. Jo mere der sådan ligesom afgør på forhånd til, at vi godt kan nye spillere, jo bedre er det måske også. At sige, okay, der er nogle spillere, der ikke er gode nok. Lad dem komme videre til nogle andre klubber, så vi kan begynde at bygge holdet op igen. Fordi vi kommer til at lave noget holdopbygning her efter den her sæson. Det er ikke nogen tvivl om. Godt. Så er det nu. Vi skal spille til kvartfinalen i pokalturneringen. Og hvis vi ikke gør det, så har vi 100% fokus på ligaen og topplaceringerne. Gerne noget medaljeværk. Det kunne da være ret lækkert. Vi skal op og drille TNS. Det skal vi. Og de er bare stærke i det her spil. Jeg har været i, som sagt, i Wales før. Og det er bare et. TNS, de kører altså bare med klatten. De er en maskine, der bare er ustoppelig, når de først går i gang. Så, men lad os nu se, om vi ikke kan drille dem bare lidt. Kom så. Yes. Oj. Det. Vi spiller ikke godt i øjeblikket, det gør vi altså ikke. Nu er heldigvis offside på den der, men vi har nogle problemer i øjeblikket, det er der ikke nogen tvivl om. Sådan der. Det er okay. Men der er stadig ikke lang vej. Det er det midterforsvar, der driller mig lidt, synes jeg lige nu. Ja. Straffe. Don har taget en del straffespark, faktisk. Han er god på den der, men det var han ikke der. Nå. Bum bum. Det er. Det er skidt. Sådan der. Kom så. Hvad er det der? Hvad er det der? Er det der første gang skydning, der skal det være med? Altså. Det skal det være med at skyde første gang. Hvad står tid i indlæg?
Øj, Danny. Ja, der sker ikke meget. Nu prøver vi at spille op for forsvar, så om det kan hjælpe lidt. Okay, det var ikke, fordi det ikke gav ret meget i første omgang i hvert fald. Hold nu op, mand, så vil jeg sgu selvmord på det udstød. Sådan, done. Jeg tror ikke, vi skal have de helt store forventninger til det mesterskabsslutspil. Jeg tror ikke, vi skal forvente ret meget af vores hold lige nu. Jeg synes godt nok, vi har problemer. Det må jeg bare indrømme. Altså, det overrasker mig, hvor mange problemer vi faktisk render rundt med lige nu. Det ser ikke godt ud. Det gør det altså ikke. For delen da. Jeg har altså ikke brug for at vi skulle ud i sådan noget forlænge spilletids halløje. Det har jeg altså simpelthen ikke lige overskud til lige nu, kan jeg godt mærke. Det, altså, også i forhold til vores hold, det er jo faktisk... Det er jo trætte af på mig til. Orker, kom så. Frem med den. Robles! Ah! Og så måler man ud. Ja, ja. Ja, ja. Hold nu op, mand. Hvad sker der? Nu kan han blive sur. Wharton. Wharton. Ej, skal vi virkelig til... Det er simpelthen en direkte straffespark. Okay. Og jeg har bare ikke nogen, der rigtig skal straffe. Vi starter. Sådan. 1-0. Kom så, Dan. Jeg tror, det skulle forlænge spil. Det skulle helst vi. Det er jo ret, de ikke har form til at spille 120 minutter. Ja. Danny, ny mand. Spiller sikkert ind. Nå! Kom en redning, så må du godt snart til at være. Open. Nu sparer jeg bare lige til den. Der er den. Kom så. Don. Kravgørt nu. Redning for Don, og vi videre. Okay. Så er det en til. Walker, 6-5. Godt lige, at vi skal sparke først. Kom så, Don. 7. straffe. Murphy. Mm.
Okay. Det kommer vist til at tage lidt tid, det her. Hold op, mand. Jeg tror ikke, jeg har været så langt ude før. Det har jeg ikke prøvet. Det har jeg simpelthen ikke prøvet, det her. Hvorfor går målmanden ikke efter den? Ja, nu er det målmanden, der skal skyde. Done. Han sætter en brejl. Okay, nu har alle spillere snart skudt. Hvorfor skulle Don skyde der? Nå. Robles. Så den 11 spark. Der er ikke været den eneste redning. Siger Dylan jo også noget om niveauet i det her, den her liga med målmand, altså. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det fortsætter jo bare det her. Det er jo... Spillet går i stykker. Altså. Kom nu. Brænd en eller anden. Ja. Det er dejligt. Hvad er det godt? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, det fortsætter jo bare. Jeg kan ikke blive ved med at optage det her. Jeg er ikke engang spændt på næste spark, jo nærmest. Altså, der sker jo ikke noget. Sådan! 16-15 vandt jeg! Hvad sker der? Hold nu! Hej, mand! 16-15! Det er da simpelthen for latterligt, altså. Nej. 16-15. Holy moly. Altså, det er da fuldstændig åndssvagt. Det må da være rekord eller noget andet. Jeg har da aldrig set noget 16-15. Nå, jamen så gik vi da videre på pokalen. Det tog da heller ikke så lang tid. Altså. Jeg må undskylde, det var så langt dit afsnit, fordi det var ikke... Det var bestemt ikke planen, at det skulle være så lang tid. At vi skulle... Det fatter jeg simpelthen ikke. Nå, vi kan lige se, om vi skal møde i kvartfinalen. Bare, jeg gider simpelthen ikke at møde TNS. Er der sådan noget lyd på det her, eller hvad? Det ser det godt nok voldsomt ud. Nå, start lodtrækningen. Ja. Tiernes mod hold op, det tager lang tid. Ryk videre. Kamp 2.
Arbos. New Town. Det er fint. Hold op til det her. Nå, vi skal møde Arbos. Arbos, der ligger sidst i vores liga. Det er faktisk en okay modstander i en, en kvartfinale. Godt. For at få lidt fremdrift i det her save, så tror jeg lige, at spiller frem til vores første kamp mod TNS. Og så har vi Airbus i kvartfinalen, den tænker jeg, vi skal se. Så tre kampe spiller jeg, og så, så ses vi i afsnit... hvad må det være? Jeg har helt glemt alt om tal og sådan noget. Afsnit 12 må det være, vi skal have næste gang, ja. Det er det nok, ja. Jeg vil sige tusind tak. Undskyld, afsnit blev så langt. Jeg har aldrig oplevet at vente på at straffe 16, 15 eller meget det blev. Det var da helt vildt. Nå, tak for nu. Kan I have det godt. Hej hej.